tårn. Tja, jeg tror den første del var et højt tårn. Det her tårn skyder virkelig i vejret. Og færdig! Er det meningen, at det skal stå så skævt? Selvfølgelig er det det. Det er en italiensk model. Øj, du kan tro nej, tårn! Hvad gør vi nu, Lola? Hvis bare jeg havde min tablet. Måske har Grim E fikset den allerede. Hej, Grim E. Hvordan går det med tablet-reparationen? Jeg arbejder stadig på det. Så for... Vi fortsætter bare med at bygge uden den. Tak. Hvordan skal vi få det her tårn til at stikke lige op? Lad os skille ben og et par fødder. Store og brede med svømmehud, ligesom mine andre fødder. Jeg ved ikke helt med de der ben, men vi kunne prøve at gøre bunden bredere, ligesom Daffys fødder. Det er godt tænkt, chef. Det falder ikke. Men meget bedre. Det er pænt, men en smule farveløst, hvis du spørger mig. Åh ja, det er fordi, vi skal male de farverige striber på det. Må mig få den ære? Det kan du tro. Okay! Godt arbejde, Pip. Hvad så nu? Jeg kan huske, at Daffy råbte op om toghornet! Hvad kan jeg sige? Jeg er mindeværdig! Nu skal der bygges et toghorn! Nu skal vi bare komme i tanker om, hvor på fyrtårnet vi skal sætte toghornet. Der, hvor man kan høre det tydeligste ude på havet. Vi må hellere sende noget ud på havet og lytte. Vent mig! Mig! Aktiver undervandstilstand! Pip, lad os prøve at sætte toghornet allerforrest på fyrtårnet. Ej, kaptajn Lola! Daffy siger, at det skal højere op. Okay, lidt nedad nu. Den er i vinkel, folkens. Solen hænger virkelig lavt, hvilket betyder, at båden snart ligger til. Er der andet, vi skal tilføje til fyrtårnet? Eller må jeg tage ud og ride på nogle flere friske bølger? Jeg har fået en lys idé. Hvem er, at vi installerer lyspæren og bliver færdige med tårnet? Mand, mand! Forsigtig, Pip. Lyspæren går nem. Den er skrøbelig. Nej! Vinden blæste lyspæren ind i tårnet! Det er skidt. Den er ødelagt, ligesom min tablet. Grim E, det er Lola. Jeg håber virkelig, min tablet er færdig. Næsten. Hå? Hvad med, at jeg kommer med den, når den er klar? Måske skal vi bare vente på Grim E, så jeg kan bruge min tablet til at komme på en løsning. Lola, du har ikke brug for din tablet til at fikse det her. Du har ret, Pip. Vi er allerede kommet hertil uden den. Måske er det, vi har brug for at komme i mål også. Sådan skal det lyde. Men hvor skal vi finde en ny lyspære hænge? Den skal lyse skarpt, ligesom solen. En disco-knap! En disco-knap!